Det her det er en klatrehal i San Francisco. Her er der mere hernede. Herovre er der noget hanging out. Halløj. Og herovre. Der. Bouldering. Mere væg her. En fed crack der er derovre. Og hernede, prøv at se hvor langt du går dernede den anden ende. Helt ned, ja, langt ned. Så fedt outdoor center. Jeg tror heller ikke det er helt billigt. Han sagde noget med $150 eller $120 om måneden eller sådan noget. Det er hvad vi giver om året, ikke? Så er der fed udsigt her. Man kan se det. Det kan man godt.